Okay. Du, lad os køre, lad os køre. Eller der er med vedhår, for at komme hen mig i stedet. Det er ikke jeres skyld, venner. Hvad sker der? Hvad sker der? Jeg forstår det ikke. Åh, for helvede! Hvorfor vælger du nu? Det er vores bil! Hvad er vi skal lige ud af flønt, du. Det hørte. Så, nu skal vi væk. Ind der, højre, højre, højre. Ah, han platsede mit skiddæk. What? Derfra? Ja, han skød på det. Nej! Wow, jeg så mig ikke. Okay, jeg skal ud af den her, for den er, den er leaset. Hjælp mig, jeg vil ud! Shit, det er jo det, jeg ikke sælte på. Åh, jeg røg ud over! Nej. Jeg løber! Åh, oh, der kom du! Der kom du! Jeg kommer ind igen! Kan vi vælte den? Kan vi vælte den tilbage igen? Ja! Jeg kommer! Go! Ny bil! Dude, der er en politimand, der falder ned og døde! Nej, falder han ned og døde? Ja, han ligger der ned og døde på vejen, lige ved siden af jer. Hvad? Nå, der! Nå ja, hvis vi bare kører helt normalt, de ved ikke det også mere. Vi er ikke særlig, vi ligner jo ret normale folk, tænker jeg. Ja. Det er en eller anden dude med en klap for øjet. Og en eller anden med en jægerpilot at have på. Præcis. Det kan sgu da være hvem som helst. Vi skal jo overholde reglerne, ikke Ole? Ej. Hvad sker der? Det er sådan der. Lækker og glitchy. Det er lækker og glitchy helt vildt. Dude, du kan ikke komme ind der, du skal ind fra den side. Au! Jeg bliver tævet ind i bilen, mens jeg kører. Nej, han slog min headphones af. No. Så go. Nej! Sådan der. Ej, nu er jeg lægget ud! Jeg vil lægge ud og forrede dig! Kom nu! Sådan der, der kan ikke komme ind her, kom. Jeg kommer. Ja, go! Nice, man! Smooth criminal. Ej! Ej, kan man det? Så, Ola, pis! Hjælp! Giv mig noget medicin! Jeg ved det ikke! Medicin! Jeg kan ikke gå ud! Medicin! Hvad er det for helvede, kig? Giv mig noget medicin! Dude, jeg er altså... Jeg er inde nu. Hvad? Jeg er inde i bilen. Er du i bilen? Ja! Indenfor? Nå, hej! Gå der! Ej, hvad laver du herinde, Ole? Jeg har sagt til dig en gang før, du skal ikke lege med biler. Alt jeg bedte dig om, det var at finde en parkeringsplads, Ole. Hvor svært er det? Og jeg er oppe på tagrollen. Ja, jeg kommer ud til dig. Hvor er det meget dumt at hoppe derfra? Stunt! Hvad ved du dernede? Er du seriøs? Er det sådan, at du kan forklare mig, hvor man kan købe sådan en håndpistol henne? Hvad var det? Hvad? Jeg bor for at vide, det er, hvor man køber en sådan en vandpistol. Der er en over på hospitalet. Så er der to gutter, der står og pisser på, og en, der er død over på hospitalet. Jeg maler bil! Ja, det er hans bil, ikke? Jo. De har... Hvad fanden? Hvad siger cowboys? Hvem er det, du går og spiller alt muligt på? Og skal du lige have lidt vand på hatten? For satan! Hey, er der nogen, der ved, hvor toilettet det er henne? Ja, det skal fandme på live leak, det her. Nej, hvad helvede, jeg optager I! Undskyld, herr betjent. Ja. Ved du, hvor man kan købe sådan en håndpistol? Hvor får man håndpistol hen? Sådan her. Ja, lige præcis. Det er sådan en, jeg gerne vil have. Nå, for sådan. Jamen, det ved jeg ikke. Det ved du ikke? Nej, men jeg vil gerne lige se dit kørekort. Mit kørekort? Jeg vil også se dit kørekort. Jeg må gerne se dig. Værsgo. Jeg kan se, at du ikke har kørekort. Jeg har kørekort. Han er en jægerpilot. Det er fordi, jeg har været jægerpilot, og jeg har også kørekort til en tank. Ja. Jeg har fået kram i fingeren 2 sekunder. Så skal jeg spørge, er det din bil, det her? Ja. Selvfølgelig det er det. Så jeg skal... At least... Ja, det er min bil. Vent lige. Ja, vi venter her. Nej, sådan Uh-oh.
Må man ikke pisse her? Det ved jeg ikke. Goddags, politibetjent. Og 0-200 på møj, møj hissevis. 248, det er max, jeg ved til det. Vi kommer op over. Oh, wow, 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 270, 280! Flyv op! Whee! Oh, whoops, jeg dør. Vi skal have en ny bil. Har man ind i en taxation? Åh nej, hvad nu hvis du dør så? Jeg havde gået op for mig, før du sagde det. Jeg troede bare, vi ville crash og stoppe, det var det. Oj, dude, en Tesla. Hvorfor er der så mange biler lige her? Dude, prøv at ikke stikke mig ned nu. Hvem er det, hun? Det er min! Tag den, tag den, kør, kør, kør. Hold da kæft, hold da kæft. Wow. Åh, de er sure. Er de sure? Jeg kan bakke med 130 km i timen. Min tophastighed er 160, men den ligger som regel på 120. Jeg kan godt lide, når motorcyklen stadig går i stykker. Åh, fed bil! Mange tak! Åh, for helvede, hvad laver du? Åh, du er usynlig, for helvede! Hvordan er du usynlig? Mange af det er min bil! Nej, der er en usynlig mand! Der er en usynlig mand her en sted. Han sagde, du går ud af bilen lige nu! Ud af bilen lige nu! Ej, det gør jeg. Du går ud af bilen lige nu! Der kommer stemmer! Hvad helvede, er du inde i bilen? Ja, og gå ud af den, det er min bil! Du går ud nu! Skal jeg gå ud af bilen? Ja, det er min bil, jeg lover dig, jeg skyder dig, hvis du går ud af bilen. Okay, jeg går ud af bilen. Ja, han er jævlig flot, ja. Hvad laver du? Ja, han er en god jævlig flot. Er du stadig i bilen? Ja, Nick, hvor er du henne? Er du stadig i bilen? Jeg er lige ude for en politistation her. Og jeg tror, jeg fik ham ud af bilen. Dude, han var usynlig. Og så smadrede jeg ind i væggen. To sekunder. Ej, det er løgn. Jeg er blevet bandet. Er du blevet bandet? Ja. Ej, det er noget godt. Det er noget musik, jeg har fundet. Ja, det er klart det. Det er sådan noget mig og Robe, vi plejede at høre ude i kampvognen. Det var en tur over i Vietnam, og vi stod med vores flammekaster, og så hørte vi noget dance og noget elektronika-musik. Skrillex var lige startet dengang i Vietnam. Ja, Skrillex var en god kunstner. Er der sådan nogle bøller som jer, der ved, hvor det er, man anskaffer sådan en håndpistol? Hvad? Om vores bil er stjålet? Hvad fanden snakker I om? Jeg har køjt den bil lige for vores. Den der bil er stjålet, igen. Nej, han har køjt den. Jeg har køjt den i søndags, det gjorde jeg. Jeg har set, han har købt den, bestemt. Ja, jeg købte den i torsdags, det gjorde jeg. Gå nu hjem. For helvede. Du skal ikke tænke på Ove, han kan ikke holde sig, det kan han ikke. Jeg vil gerne have din taser. Jeg vil gerne have dine gummistøvler, kære politimand. Jeg vil gerne have dine bukser. Hey politimand, må jeg godt få lidt af dit hår? Hey, sidder og gå ikke herfra. Ja, undskyld for helvede, sorry. Skal jeg kraftigt? Du ved, når man skal, så skal man. Kom ind. Skal ikke på min bil. Nej, men jeg kunne ikke ramme dit ansigt. Hvad er det for en klam luder, du har med? Hvad helvede i satan? Hvad laver du, dit psykopat? Fucking klam luder. Det er Ove, for helvede! Hvorfor er du så ond imod Ove? Jeg prøver bare at tage den op i munden. Go flying! Hold da kæft, han fløj, dude! Ja, jeg så det godt. Hvad skete der? Åh, det er et meget bedre hår, den der. Hvad var det, du hed, jeg er pilot? Ja, jeg er Ove Tove Love. Ove Tove Love? Nej, det er det Ove. Nej, jamen, hvad hedder du, jeg er pilot? Jeg er piloten, det er mig. Jeg er Ove, Tove, Love. Altså svært at forstå. Hedder I så det samme? Nej, hun hedder Ove. Jeg hedder Ove. Hun hedder Ove. Nå, der er O. Ja, jeg hedder Ove. Og jeg hedder Ove. Dreng, jeg tænker, eller dreng og pige selvfølgelig, eller kvinde, eller dame, eller hvad det nu. Ja, det er lidt forskelligt fra dag til dag, men det er i orden. Hun identificerer som et trafiklys. Ven, er du trans? Hvad gør hun? Jeg synes, alternativ beklædning er bedst. Skal vi røve en butik, eller er det sådan noget, vi jo i? Vel, vi skal røve en bank. En bank? For satan, det skulle du bare have sagt. Bare ikke noget der. Ikke noget der, så stjæler jeg min egen penge for helvede. Der var Ove, og dig, der var Ove. Og hvad snakker du om? Ove er sgu da ikke kvindenavn for satan. Så det er Ove, der er kvinden. Det er ligesom Kim og René, det er også et kvindenavn. Men ej, prøv at udtale mine bjergepiloter, det var det, du hed. Ja, jeg er Ove. Ikke Ove. Okay, så Ove og Ove. Nej, for helvede. Ove og Ove.
Ove og Ove. Nej, for helvede. Ove og Ove. Ove og Ove. Nej, mit navn, jægerpiloten, er her Ove. Det hedder Ove. Kvinden om bag mig, hun er kraftedeme med Ove. Så Ove og Ove. Hvorfor siger du Ove? Det er Ove. Hold fast. Det er kraftedeme ikke godt, det her. Det er kraftedeme definitionen af kraftedeme ikke godt. Ove eller Ove? Ove. Sagde du Ove eller Ove? Ove. Ove, det er mig. Ja, men det er fordi, jeg tænker sådan, at når vi har fået penge, så vil I have pengene inden eller efter røveriet? Hvis vi kan få pengene inden røveriet, så behøver vi slet ikke at gøre røveriet, så løber jeg rigtig godt. Eller det er det, jeg gør hver dag. Det er kraftedeme løgn. Jeg kommer ud og flyver.